Mit navn er Henning Christensen, og jeg er lige begyndt at træne i et af de store kommercielle fitnesscenter. Det her, hvis ikke gjort et par år, synes jeg, jeg kan se. Fordi at der oplever jeg i hvert fald nogle meget interessante jagttagelser. Det kan godt være, at de har været lige så slemme dengang, men jeg har ikke... Det kan også være, at de har udviklet sig mere. Men det, jeg tænker på, det er faktisk... Det samme som, jeg har et par slides, noget, sådan jeg plejer at holde min foredrag, hvor at, jeg taler om årsagen til, hvorfor 80% af dem, der træner, kun får 20% ud af deres potentiale. Og en af de ting, jeg kan se, jeg har glemt på mine slides der, det er, at to ting. Den ene ting, så er der godt nok mange, der har en fuldstændig forfærdelig teknik. Der er rigtig, rigtig mange, som egentlig, der er nogen, der taler om, at hvis man har noget muskelvækst og kommer til at se bedre ud, så skal man lave bodybuilding, eller styrketræning. Bodybuilding er ikke så populært et udtryk. Hvis man skal lave styrkeløft eller vægtløftning, så er det, men det er to vidt forskellige ting. Men jeg vil faktisk også vise, som jeg siger, det er vægtkast. Fordi at se mange, der virkelig sådan ligesom slynger rundt med de her håndvægte, eller for eksempel i en biceps curl, og stort set ikke bøjer armen. Og, ja, mange mystiske ting, og der er mange, der står med forskellige vægte og ting og sager, og står og drejer lidt på dem, og løfter dem lidt, og triller lidt med dem. Og så ser jeg rigtig, rigtig mange, der kravler rundt på gulvet, og laver mange, mange spændende ting, og det er da helt sikkert også rigtig spændende og svært og interessant og udfordrende på nogle måder, og også kan give en masse stabilitet og noget kropskontrol og noget motorik. Men hvis de vil se bedre ud, altså hvis de vil se godt ud, så er der altså kun én ting, det handler om, det er at få nogle større muskler. Og det er altså ikke måden at gøre det på. Og se en masse piger, der står og trykker på en lille elastik med en 5-6 kilo eller sådan noget, altså og de muskler, de har tænkt sig at stimulere til vækst, det er nogle af de største muskler, vi har i kroppen, så kan der hjælpe altså ikke noget at stå og trille lidt og trykke lidt med en 5-6 kilo, så skal der altså noget belastning på. Så, men de to ting, jeg tog, det var et, en masse, som har en helt forfærdelig teknik, og det er virkelig forfærdelig teknik, det kunne jeg slet ikke huske, at det var så slemt. Dem, der faktisk har en bedst teknik, det er sådan set piger, som man kan se, der er sådan rimelig nye i det, fordi i hvert fald i de øvelser, der ikke er alt for kompliceret, de gør nemlig nogenlunde, som en eller anden personlig træner, en eller anden dygtig personlig træner, en dygtig instruktør har vist dem, eller en eller anden kammerat, som har haft nogle års erfaring. Og nummer to ting, det var så, at alt for mange bruger alt for meget tid på ingenting, altså på at stå og lave alle mulige øvelser, som egentlig mest handler om at finde på en eller anden ny øvelse, som ser sjov ud, og det virker ikke, altså det, jo, men hvis det skal være skægt og interessant, så gør det, og man kan lave et nyt lille video på Instagram, som ikke nogen har set en lave en eller anden mærkelig øvelse, hvor man hopper på det ene ben og rækker tunge, og så vinker til sin mor. Men hvis det skal virke, så skal der altså løftes nogle kilo. Så det var bare en sjov lille aktagelse, og ja, have en god dag.